Jamen, en rigtig god kamp for Nordsjælland i går, hvor vi får 2 point i Skanderborg. I en kamp, som viste, at når vi får lov at stille i stærkeste opstilling, så har vi mulighed for at blande os højere op i rækken, end vi ligger nu. Kampen var præget af højt tempo og en respekt hos vores spillere for modstanderen, jo, som blandt andet har slået BSV Silkeborg. Og det betyder, at vores spillere var fokuseret og koncentreret og ydede en rigtig god indsats. Fra start af satte vi os på dem, så vi i løbet af første halvleg fik udbygget et forspring på en 4-5 mål. I anden halvleg blev sådan lidt mere blandet, men vi holdt afstanden. Grunden til, at det blev blandet, var, at vi jo blev udsat for en del udvisninger. Vi havde 6 udvisninger i anden halvleg, så vi reelt i næsten halvdelen af anden halvleg spiller i undertal. Og det var lige ved at skabe noget usikkerhed på banen, men det lykkedes os med en god afslutning og vinde kampen.